Ja, så vi ser her, det er en retvinklet trekant, og herover der er en vilkårlig trekant. Den første formel er til at regne arealet ud i den retvinklede trekant. Den næste, det er sådan set også bare til at regne arealet ud, men det er i den vilkårlige trekant. Ja, den her, den bruger man til at finde, den bruger man på en retvinklet trekant, for at finde hypotenosen, når man kender de to kateter. Og den her, den er til at udregne, en vinkel i den retvinklede trekant. Og det er sådan set det samme med de to næste her. Den her, den er til at udregne sidelængder i den vilkårlige trekant. Og i det her selvfølgelig, og det her tilfælde, det så udregner man så C. Den næste, den bruger man til at finde vinklen på C, når man har alle målene. Når man har alle trekantens sidelængder i den vilkårlige trekant. Og den sidste her, den bruger man til at udregne trekantens side på den vilkårlige trekant. Og det var sådan set det, kort fortalt.